Velkommen, det er Peter og John her, spiller lidt mere World of Warcraft. Hey, John. Og John er selvfølgelig tudefjæs som så vanligt, så det går Der er en løve! En tiamis! Nej, dem... ja, så er det også der. Jeg misser, du får nok lov til at tage den lige. Ja, jeg får også på stykker, du lige går forbi. Jeg fik ikke en skid. Gjorde jeg ikke. Nå, så nu... Hvornår misser det? Mis! Min. Ej, hvor jeg misser hele tiden! Sådan der! Det er endda level under os, de er. Skal det er dårligt. Du fik ikke en gjort, ikke? Jo. Hvor fanden blev de der af, man? Det ved jeg ikke. Jeg løber bare hernede og afleverer. Vi skal jo aflevere en quest. Ja, der går. Er to løver deroppe, men vi går lige hernede også. Over. Nå ja. Hvad fanden er der fest her? Øv. Er vi ikke inviteret? Heldigvis. Glory to the Sindori. We will have justice. Remember the Sunwell. Fik vi ny. Fik vi et brev hedder det, det hedder ikke et bjerg. Ja, fik vi lige et bjerg. Læs lige bjerget. Næ. Men vi skal gøre noget, det er så når vi får... det er det der, jeg kender godt den quest, så får vi tilladelse til at tage alkohol, der står på bordet her. Åh, er det den der festquest der? Ja, nå, der er en tiger der, til venstre. Ja, jeg kan. Der er også en der. Au. Var en til lige der? Jamen, det var den, jeg mente. Åh, okay. Og så til næste gang, der skal vi vel nok finde ud af, hvad vi skal gå op i professions og sådan nogle ting, tror jeg. God idé. To sekunder alle sammen. Så er vi tilbage. Yes. Jeg havde lige min far, der kaldte på mig, så må jeg jo lige... Hey, hvordan siger de tone-lyden det her? Det har den. Eller for tyrelyden. Så, men det som jeg prøvede at sige i næste, når vi kommer i level 10, tror jeg vi skal finde ud af, hvad vi skal gå op i. Ja. Nej, okay. Prøv igen. Vi kunne teknisk set også bare lade være med at gå op i noget, eller lade være med at spille penge på det. Ja. Hallo, der var... Så den godt. Skal vi ikke bare gøre det, John? Skal vi bare gøre det? Ja, det finder vi ud af undervejs, hvis der lige pludselig er, vi vil være, så. Ja. Vi kunne også gøre noget sammen. Vi kunne gøre sådan, at du gik op i engineering, ikke? Mm. Og jeg gik op i mining. Og så fik Nej, du bare alle mine... Nej, du gik op i mining, så der du får XP'ene. det var med min plan! Nej. Fuck dig. Okay, hvad hvis vi så begge to går op i mining? Du går op i en chanting, jeg går op i det der med at lave ringe og sådan nogle mærkelige ting. Jeg vil gerne have en med engineering. Du vil gerne have en med engineering? Ja. Jamen, så gør vi det, så vi begge to miner, og så må vi lige deles lidt om minerne. Går der bare lang tid om, vi lever begge to. Ja. Men jo, vi gør det. Så må vi bare finde dobbelt miner så på et tidspunkt. Bare... Ja. Så skulle det være ligesom i gamle dage, hvor man kunne slå dem på flere gange i stedet for bare én gang, hvor man får det hele. Så bare dele én gang hver, ja. Ej. Jeg skulle have skadet ham, det. Jeg sværger, det var ikke meningen at tage ud fra. Jeg ved sgu lige, hvad fanden er. Victory rush. Skal vi bare slå dem ihjel, eller skal vi have noget frem? Jeg aner det ikke. Nej, det er slain. Vi skal bare ombakke. Der er flere forskellige typer, man skal skrive. Trist. Det var ikke mig. Ja, der er to forskellige. Ja. Men det er kun fem værre, så det... Kom nu. Jeg kan huske i gamle dage, så får man en quest mere til ovenpå, hvor der står en eller anden boss eller sådan noget. Nej, det var der, hvor... Den har vi lavet. Har vi det? Ja, det var et andet sted. Det var det tilbage i gang. Der er sgu da også på den her, mener jeg.
Det er sgu godt, ja. Altså, jeg kan godt huske den, du siger. Hey, der er en kiste. Okay, skal vi rulle om den? Er det ikke noget med, at man kan skrive skråstreg roll, og så rulle den automatisk? Ja, jo. Okay, vi ruller om kisten. Ruller om kisten. Vi ruller kisten. Så skal det være partybesked, eller skal man ikke se. Og så er det skråstreg R-O-L-L. Er det ikke sådan? Roll? Jo, jeg slog 73. Fuck dig, mand. Okay, men jeg må se, hvad der er i den først. Fordi det skal folk se. Folk skal se, hvad der er i. Nej. Der var en healing og nogle penge, og der var sgu noget kover over, som vi har lige siddet og snakket om. Lad os se en gang. Der var light leather. Ja, wow. Vold fedt. Skal vi gå op, eller hvad skal vi? Ej, jeg vil lige slå en tæring til. Jeg ruller 47. Jeg vandt. Kan man ikke sige, om det skal være 0, mellem 0 og 10, eller hvad? Ja, det ved jeg sgu ikke, om man kan. Jo, så kan man, man skal bare skrive roll, og så det højeste tal, det vil sige 10. Okay, så... Rullet 10. Så gør vi det en anden gang. Det gør vi nu. Rull lige 10. Okay. Roll, og så 10, baby. Ja, mellemrum 10. Aha, 7. Jeg slår 9, og du slår 7. Fuck dig, mand, jeg gider bare stadig ikke. Jeg slår min særlinge, det her. Magic hand. Vi er ikke færdige med noget, er vi? Nej, vi mangler at slå... Øj, laggy! Det er dig, der mangler. Jeg har 5 ud af 5. Jamen, vi mangler da at slå en ud af den anden. Ikke mig. Jo, det gør du. Ja, det kan jeg måske. Nej, vel, det er sgu ikke engang nok, så at sige. Ja. Finder. Kan man høre meget den der lyd i min baggrund? Hvad for noget? Nu kan jeg slet ikke høre den, når... Den der vaskemaskinen, der ved at eksplodere? Ja, jeg ved lige, hvad den laver. Hey, der er ham der, vi skal slå ihjel der i siden. Kom ind. Kom. Nå. Og pas på med at slå ham den anden ihjel, hvis vi har ham som boss. Okay, jeg kan bare ihjel. Det er ikke så slemt. Seriøst, mit skjold kan jo bare tage herre meget skade. Han har nok op på, så. Næh. Nå, vi skal ned og nakke nogle tigermisser. Ja, det var en quest. Jeg kan lige sidde og forestille mig, hvad han har lavet. Han sidder her og ryger vandpile. Jeg ved ikke, hvad han laver her. Men... Prøv at se, det er så. Åh, nej, det kunne man ikke, det her. Lad mig hoppe ned her. 60 liv! Åh, skal vi ikke bare... Nå, skal vi der? Ja. Fan mere XP. Så også når du kommer højt op i det, og vi kan, du kan lave det der den der motorcykel, som har sidevogn, så skal det kunne bare være fedt. Ja, nice. Så er der fandme fedt nogle jakker, der kommer kørende med. Ja. Og så mig, der laver Uber-ringe og alt muligt mærkeligt. Og til sidst bliver det gemt, som man skal putte på sit våben. Eller på de våben, man kan gøre det på. Der er sgu en tiamis. Ups. I need to get closer. Mio. Leatherworking. Der er sgu ikke nogen af os, der skal op i leatherworking. Nej, så er jeg også bare greed. Ja, det gjorde jeg også. Men du fik den. Ja, det var fedt, man. Så sælger jeg den. Jeg needede også på den. Hvad fanden, der er en kov over det, hva'? Min. Ja, vi kan jo ikke mine endnu, din klap. Skal vi ved? quest er op. Gud ja, det kan jeg godt se. Har vi overhovedet noget system i vores quest? Aner det ikke. Hvad hedder det der at lave ringe? Hedder det ikke jewel kring, eller hvad fanden det hedder? Jewel eller jeweling, et eller andet. Mærkeligt. Græder du nu igen? Måske. Glory to the Sindorai. The reckoning is at hand. Hvad skal vi så? Det er katte, det er også, vi er sindssyge. Vi skal noget af den. Nå, der er nogen hernede. Længere fremme, bare lige ud. Hey, John, lige ud!
Der er også missekatte. Det kan godt være, de er level 9, men hvad fanden? De dropper det der pels. Det var lige meget, når næsten er meget død. Det var en mening at tage, bro! Lad mig være, lille mis! Ja, missekat. Gør lige, som du bliver sagt. Nu har jeg to af dem. Nej, jeg har tre. Okay, så har jeg to af dem. Har jeg egentlig nogle spil, som jeg ikke har fået lært endnu? Det har jeg sgu! Jeg har en healing spil. Nej, den hedder Revive. Sorry. Flot. Er du fast? Wow. Nå, jeg har fire nu. Hvordan er de henne, mig? Jeg ved ikke. Der. Det er simpelthen så genialt. Det lyder godt sammen. Ja. Ja, der fik jeg så heller ikke nogen. Der var også en der. I need to get closer. Lad mig være, mis. Det kan ikke bestemme sig. Det var bare, du tød. Nå, jeg har fem nu. Jamen, jeg har stadig to. Måske skulle vi snart til at gå ind til byen og så få gået op i de profession, vi skal gå op i, så vi kan komme i gang. Så vi kan tage det fra starten af. Ja, man skal nemlig heller ikke lige pludselig komme i for højt level og så begynde. Når vi har klaret det med miskatten og går tilbage, så flyver vi sgu ind og finder ud af det. Lad mig være din bums, mand. Kan du bare slå dig? Dø. Fik du en? Nej. Prøv at se, så når vi sidder og snakker om miner. Require mining. Jeg tisser på den. Du sidder på den. Prøv at se, mand, jeg nakker den jo helt selv, John. Hvor løber John hen? John! Du kan se, hun på kortet. Jeg løber tilbage. Åh, der er en kat. Løb, den dræber mig. Heal mig, heal mig. Nej. Luk. Har du gjort dig fortjent til en healing, måske? Yes, man. Så fik jeg fandme lige præcis en. Så mangler der kun tre. Jeg mangler kun en. Nu stiger jeg jo snart level 9. Hvor mange bar mangler du til? 4,5. Nå, så har jeg lidt mere XP end dig. Hvor mangler du? 4,25. Det var godt nok meget for til mig. Det er et mob med blot XP. Sådan siger jeg. Dammit! Nej, jeg fik heller ikke. Kan du ikke komme op, mand? Nå, det kan jeg heller ikke. Godt, ej, det kan vi ikke, mand. Fuck den der. Nå, der er heldig to missekatte! Hvad laver du? Nå, jeg har fået den, jeg skulle. Okay, nu er der jo større chance for, at du får dem, ikke? Ja. Men stadigvæk, så kommer de garanteret ikke nu. Vi skal bare op langs bjerget her, som før, hvor der var en hel masse der. Derovre, ikke sen. Åh, det er for sen. Ach, duen. Åh, du lever lige ved siden af en også. Ja, du har kraft det. Der er Mr. Tat. Der fik du en. Yes, der var en. Vi skal
Du kunne ikke tage fra den. Høv, høv. Nice party. Er det ikke noget med, når man går op i tailoring? Når man går op i Glory to the Sindora. Hvad vil du sige? I engineering, så kan man også lave de der maskiner, der skyder fyrværkeri af, hvis jeg husker det, ikke? Rene har det ikke aldrig været højt level med det. Det bliver du nu. Level 100 eller sådan noget. Altså, I skal bare vide, folk, hvis vi fortsætter med World of Warcraft afsnit, indtil vi er level 90. Og til den tid er der nok kommet det der udvidelsespakke. Indtil vi er med 100.000. Ja, lige præcis. Så vi bliver ved. Nej, der er nogen, der slår mig ihjel, John. No! Duen. Ja, mand. Bums. Så må der være nogen hernede, John. Isen døde. Er der så ikke nogen hernede? Du løber den vej, jeg løber den her vej. Hey, der er quest deroppe. Hallo, vi kan jo ikke, vi må ikke forlade hinanden. Vi kan jo godt gå for hinanden, vi bare, vi venter på hinanden. Hey der, Miskat. Vi skal bare komme over til hinanden, når der er, vi finder okay, en kat. Jeg troede, jeg bare skulle slå den ihjel.